Wahoo Kigger Core. Det er en home trainer. Prøv lige at se her. Nu er det en 11 speed på, men du skal lige sætte en 12 speed på, hvis det er det, du har brug for. Det er der ingen problem med. Det er jo direct mount. Du tager dit hjul af, og du sætter den til den her home trainer. Det kunne jo være, at i stedet for, at du skal ligge alene derude i regnvejr og storm, så vil du hellere sidde hjemme ved din søde frue eller mand, eller hvad du nu har, i dejlig varmte, og så med en stor skærm foran, hvor du kan se din vattal, eller du ser en lille sjov film, eller hvad ved jeg. Det er i hvert fald svaret til, når man ikke skal udenfor, så sidder man derhjemme med en home trainer. Det er en home trainer, der kan belastes med 1800 watt. Du kan køre bjergstigninger op til 16%, eller skal du køre ned til 10%. Du kan bare give den gas, kan du. Så få den her købt, og få det trænet, så du bliver klar til den seje sæson, når solen den skinner. Læg den i kog, og så får den sendt lige til din dør, eller til pakkeshop, eller hvad du nu bestiller. Du kunne jo også gå ud på din navigation, så skriver du, Hærvejen 10 Rødekro, og så kommer du ned og besøger os. Prøv lige at se vores butik. Vi har der alt meget. Du kan få en cykel med, hvis det er det, du har brug for. Du er da så velkommen. Dania Bikes Rødekro.